De fleste mennesker får fra tid til anden gode idéer, pludselig gnister inspiration i hjernen, der funker op i en given situation og bliver et nødvendigt gode, hvor netop de pludselig skærpede omstændigheder tvinger ens intellekt til det, som intellektet ellers ikke vanligt formår. Det er netop kun, når løven stiger dig ned, og at du tænker over den kokosnød, du hele tiden arbejdede på at åbne op og gøre til en slags mad af en slags, også i øjeblikket kunne fungere som et udmærket våben, og det er meget hurtigere at gokke løven en på sengkadusen med nærværende nød, end at starte et bål, lave forarbejde og forarbejde metallet til et troværdigt våben, og dernæst blive fortrolig nok med våbnet til at kunne opnå et decideret resultat med det versus løven. Inden man nåede så langt, at man var man selv blevet til løvens frokost, hvilket ironisk nok blot var, fordi man ikke selv evnede at tænke forbi kokosnøden som værende ens egen frokost og intet andet end det. Og ja, det er sandt. Det er sandt, at gode idéer ikke hænger på træerne som kokosnødder. Men det er langt værre, at de færreste mennesker formår, når disse idéer faktisk indtræffer i deres elektrificerede hjernebark, at omsætte nævnte idé til noget som helst reelt funktionsdygtigt. Det er der problemet ligger. Transitionen fra elektriske impulser i en overevolutioneret fedtklump af neuroner, arbitrært monteret øverst på en bukket rygsøjle af et dyr ved største udviklingsmæssige springpunkt, egentlig var at beslutte sig for at gå på to ben, og så til noget, der fungerer ellers i en primitiv, men insisterende virkelighed, er enorm. Vi forestiller os nu en ung pige. Hun er ikke smuk. Hun er ikke smuk, men jævnt nydelig hen ad vejen på sådan en måde, at hendes veninder siger, hun er lækker, men udelukkende, fordi de selv ønsker at blive kaldt lækker og er bange for, hvordan deres omverden ser på dem. Og derfor kun siger de ting om andre, som de selv ønsker at høre om sig selv. Og nogenlunde sådan kan man også anskue den unge piges talent og formidlingsevne omtalte talent. Altså netop nogenlunde, og vi kan da også blot for god ordens skyld sige, at hun hedder Ophelia. Ophelia, som er et navn besnærende tæt på at være fantastisk. Et fantastisk navn af den slags, man automatisk dømmer bæren til en smagstjerne besmykket fremtid, men kun besnærende tæt, al den stund navnet er for fremmed for de fleste til at stole på, og alligevel ikke fremmed nok til at frygte en gyd folk til udødelig respekt. Det værste i verden er ikke at være talentløs, for så forventer omgivelserne alligevel ikke noget af en. Og det er ej heller at være talentfuld, for så kommer man trods alt fra tid til anden op med noget, der er genialt. Nej, det værste er at udvise potentiale, frembringe små glimt af ypperlig formåen, som aldrig tænder en reel ild, men flot fuser ud i små bristede bobler af åndrigdom om på et gulv, efterladt vådt af mulighed. Sådan var det med Ophelia. For talentfuld til at blive andet end kunstner, men trods alt for ringe til at komme op med noget tillidsvækkende originalt. Hendes kunstneriske virke gik mestendels ud på at fjule sit epigoneri, at kontinuerligt male andres idéer over i nye mønstre og skemaer for så at kalde dem sine egne. Og som om det ikke føltes slemt nok at række ud efter noget uopnåeligt, så blev ondt kun værre af, at de fleste mennesker viste sig så alligevel at være så talentløse i deres virkningsløse virke, at de ikke kunne skelne noget genialt og originalt fra en bleg kopi af en i forvejen halvdårlig idé, og hvis spot ikke var føjet nok til skade eller redde, måtte Ophelia senere se sig løbet tør for inspiration i andres idéer, og begynde efter et stykke tid at tage sine egne rådden dårlige mandagskopier og klone dem, til de var lige akkurat forskellige nok for originalkopierne til at narre folk en ekstra runde. Drive yderligere en uges udstilling i hverdagsgalleriet, og fastholde en avisspaltes midlertidigt overbeviste opmærksomhed lidt endnu. Den ydmygelse, det var at blive tiltagende populær, og desto mere hædret, fordi man var god til at være middelmodig. At altid blive rygklappet op, fordi folk dybest set var ængstelige for deres egne mangler, gjorde kun frustrationen større, som om den i virkelighed, som folk har valgt at kalde den i savn, er mere nøjagtigt udtryk. Kun udsatte hen for disse livet og næsten håndsudrækninger fra geniets ånd selv, udelukkende for forhånelsen af hendes talents skyld. Hvad ville Ophelia må ikke give for ikke bare
at opleve de flygtige små ildfluer af inspiration, men også fastholde dem, grundigt nok til at danne en lysende lanterne af kunst, og præsentere den for offentlighedens kollektive mummen, men ak nej, fristelserne og smulerne var alt, der var efterladt til hende fra det brillante kagebord, bagt frem af hvem end, der nu har distribueret genuint geni. Efter et stykke tid sank bitterheden sine tunge tænder længere ned i kødet på hende, så langt til det punkt, at Ophelia begyndte at fornægte ideen om original genialitet i det hele taget. Hun begyndte at tænke på talent som en art arvesøn, man ikke kunne stille noget op med, men blot tage til sig, og betvivlede i alle sine omgivelsers virkelige superevner, som om de blot var tarvelige genskin af glans, ekvilibristiske håndgreb og småtricks for beundrende bunderøve. Hun beklikkede deres fingerede overlegenhed i det kunstneriske og anklagede alle med mere talent end hende, der var hende for ondt, for at være mere falske profeter og til at håbe. Til håbe og dæmoner i nystrøgne skjorter og blanke manchetter i øjnene, med matchende træforke skjult i næverne udelukkende for underholdningens skyld. Selv sagt gjorde det hende persona non grata. Ikke bare i kunstverdenen, men også helt generelt. For folk er ikke begejstrede for, at nogen person tager deres halmstråsillusioner og sætter ild til dem i et forfængelighedsbål. Og efter nogen tid havde omstændighedernes mere og mere skinger og musik reduceret Ophelia til et udgnavet skrog af hulkendet sjælløs kropmasse. En ophobning og stadig sløvere genafspilning af de få tilbageværende fysiske virkemidler hendes læme udgjorde. Og intet mere eller mindre end en parodi på overlevelse. Det var her, i seneste omega-stund, at omstændighederne tillod Ophelia sin måske eneste reelle idé nogensinde. Hendes kokosnødsøjeblik, så at sige. Og hun syntes selv, at ideen var så god, at hun måtte forfølge den til ende. Men den slags, som den slags jo ofte går, fumlede Ophelia på målstregen under presset fra talentet, og fandt sig nu ganske virkeligt i en vindueskarm med en paraply i den ene hånd, og den anden hånd fremstrakt mod en genial idé, der lige flaksede foran hende kun ganske få mannerismer fra hendes grådige fingre, men alligevel så langt væk, at den stille og roligt forsvandt på vinden væk. Lige uden for Ophelias rækkevidde, på vej ned fra vindueskarmens balletscene, accelererede Ophelia med paraplyen trofast i hånden mod den uforsonlige grund nedenunder, og erindrede vagt, at hun havde fået ideen om, hvordan hun kunne lære at flyve som det første menneske nogensinde. Og dermed muligvis endelig retfærdiggøre menneskehedens bevæggrunde for at kravle ned ad træerne, gå oprejst, opfinde ilden og industrialisere, automatisere og asfaltere deres fremtid, og komme alt på deres vej på flasker til menneskeheden ikke behøvede at gøre noget selv længere. Og Ophelia indså i dette splitsekunds absolutte genialitet, at de 3 sekunder, hun havde tilbage i livet, nok ikke var længe nok til at omsætte nævnt idé til en brugbar virkelighed for nogen overhovedet.